Jan har fanget en lille en. Den var bare af. Ya que venga bien por el centro. Ya, estoy mirando, ikke bremsen på ham igen. Og man kan se lidt ud her. Ja, kom. Og du også på? Ahora, så er det igen her. Hvad står der pequeña? Er det en makrel? Er det en guldmakrel? Den kæmper meget godt, ikke? Ah. One more? No, ja. Du har fanget den anden line, og... Siger du? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Har du det? Den er fanget den anden line også. Okay. All right. Let's go. Ja, einer. Op. Sådan. En guldmakrel til Jan.